Oscar Richard var foran 3-0. Og efter Mark Emil havde en fremragende periode, kom på 4-3. Vandt 16 ud af 18 bolde. Pludselig bølger det frem og tilbage igen her. Det er blevet tæt nu. Altså Emil mod Richard nu. Nej. En fuldstændig vanvittig sekvens her. Helt utroligt, hvad de finder frem, de her danske spillere efter, nu er de blevet gode. Oscar kommer frem her. Mellem benene. Det er et helt sindssygt point, vi har gang i her. Wow, vi bliver nødt til at rejse os op her. Helt sindssygt bold her. Oscar sipper mellem benene. Og jeg synes især, det er Richard Manchon, der starter den ud her.